Det er et pissefedt band. Jeg skal over, jeg skal break dance på scenen. For dem. Så skal bare holde din kæft.
Du kommer aldrig nogensinde med på tur med os igen. Du har smittet resten af turen hele sommeren. Du kommer ikke med på de andre festivaler. Smil til deres kammer også. Sådan. Åh, fed. Hvad skal vi? Så kan vi tage det her af. Dagen efter. Så ser det sådan her ud. Jeg skal lige fortælle til seeren, at vi er faktisk backstage på Samsø Festival, og vi er posteret simpelthen at sætte telt op, fordi der er nogen går ind her. Det er Rex. Rex er vågen. Hej gutter! Med indbygget telt. Kraft, det er flot. Jeg synes, Rex, han er ikke fair. Hey. Kom det. Skal du have tæpper? Jeg vil så godt lige vise jer. Der Rex var der. Og nu er Kian i gang herover. On the road. Would break even. Ja, der er så lige en politibil der. Drenge. Det er måske ikke den første reklame at køre med her. Står der to vandskopper. Kan du ikke tage den med de begge to? Er det det? Og han står i baggrunden med den. Nu går politimanden ned. Hvad er det her, der kører bilen? Den der står vi bare peger med. Vi har ikke kørt nogen steder. Nej. Vi holder bare her. Vi har drukket den her siden i går. Det er jo så manden, der har lavet kagen, der var derhen. Jeg ved, at vi har en pizza, Rik, så han har fået lavet. Det er for meget. Det var altså også rigtig flot, Kian. Prøv lige... Det er godt.